min søde ræv chili nød. Håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen tilbage til noget mere familien Carter her på min kanal. Hvis min stemme lyder lidt underlig, så er det fordi, jeg lige har været rimelig syg med en forkølelse, og det har simpelthen nu sat sig i min hals. Så jeg lyder en lille smule hæs. Jeg håber ikke, at det er alt for slemt. Men jeg har glædet mig til at komme tilbage til den her serie. Det er jo en hel uge siden sidst, og jeg synes simpelthen bare, det er så hyggeligt at følge Ellie vokse op. Og for 2 episoder siden, der blev hun jo tumbling, men i sidste episode var første episode, hvor vi sådan rigtig spillede på hende. Og siden sidste episode, der er jeg faktisk gået ind og gjort sådan, så hendes kusine simpelthen også er gået hen og blevet en tumbling. Så vi skal lige ind på Ellie her. Og så siger vi Maria, prøv at se, hun er simpelthen også blevet en tumbling. Hun er ikke længere et spædbarn. Og det vil sige, at vi muligvis kan få en bedste ven. Det er noget med, at der er en milepæl, der hedder noget om at få en god ven eller sådan noget. Første barndomsven. Nu da Ellie har lært at tale, får hun måske en ny ven. Okay, spørgsmålet er, om det skal være en ny ven. Kan vores kusine ikke godt være vores ven? Kan vi egentlig invitere hende på besøg? Det kan vi ikke. Jo, vi kan planlægge en overnatning. Det er måske ikke helt det, vi decideret behøver. Men kan vi ikke bare ringe til hende og bede hende om at... Ja, kom og hæng ud her. Det kunne være rigtig fedt. Men ja, hvad har vi ellers? Nå ja, så har hun fået den her lært om tal, men lært bogstaver, det var egentlig den, vi prøvede at få sidst, og den har hun stadig ikke fået. Men til gengæld så har hun lært tal, og Maria sover. Okay, klokken er ikke særlig mange, men der er lyst udenfor. Jeg tror bare, det var det, jeg sådan lige fangede ved, at jeg troede, det var dag, men klokken er rimelig tidlig, så vi venter lige lidt. Og så har hun selvfølgelig lært at gå, og hun skal simpelthen lære at gå op af trapper. Stærke værdier, hvad er det her? Nå, det er dem der. Dem bruger jeg faktisk ikke rigtigt. Jamen, jeg tænker, vi lige spoler lidt her, så får hun lov til at få de her færdigheder. Hov, hvad har hun brug for? Hun har faktisk ikke rigtig sådan brug for noget. Så ved I hvad? Vi siger lige lav stabler. Jeg vil nemlig gerne have, at hun får nogle bedre færdigheder. Så alt, hvad vi kan få, det er bare godt. Vi skal også undersøge former på et eller andet tidspunkt. Så kommer denne her tænkning nemlig også op. Og herover der kan vi få fantasien op. Potten får vi selvfølgelig op, ved hun går på potte. Men ja, hun er ved at få bevægelse op, og jeg tænker, når hun er ramt niveau 4, så ringer vi til kusinen igen og spørger, om hun ikke vil komme på besøg. Så ser den ud til, at den lige er ved at være der, og den var simpelthen her. Perfekt, og nu kan hun også bygge tårne med klodser. Jamen, var det ikke det, vi faktisk sad og lavede? Men nu har vi noget niveau 4, og nu går hun simpelthen, hver gang hun går, så får hun også en lille smule. Nå, hvor er den? Det er så sødt, når hun giver den her et kram. Hvad er det? Lad os spørge om det. Mor, hvad er det her? Og så kan hun lige forklare, om det er en kat eller en bamse, eller hvad det egentlig er. Men nu skal vi ringe og se, om vi kan få vores kusine herhen. Inviterer til hende ud her, så ser vi lige, om hun kommer på besøg. Og det er ikke engang sikkert, hun kan komme ind. Jeg mener, jeg låst døren for tumlinger, i og med, at Ellie, hun har jo fået den her. Hvor ser jeg egentlig den henne? Hun er en omstrejfer, så hun stikker simpelthen bare af. Så jeg tror, vi bliver nødt til lige at gå ud og sige hej, velkommen til. Nogle gange så glemmer jeg så at fjerne den her, men det er fint. Lad os lige løfte hende op, og så kan vi simpelthen bære hende indenfor bagefter. Nu er Sofia simpelthen på vej op til at sætte Maria ned på gulvet heroppe, fordi jeg ved jo faktisk ikke, om hun kan gå på trapper endnu. Og så kan vi jo lege lidt heroppe, så lad os prøve at se her. Lad os synge en sang, lad os sige noget vrøvl, lad os, skal vi sige, berolige. Ja, det gør vi, og så snakker vi om yndlingsmad, og vi giver et varmt kram. Og jamen, det er jo bare vores yndlingskusine, det her. Det er også vores eneste kusine, men det er vores yndlingskusine. Og så kan jeg se, at vi skal faktisk også på potten. Så det kunne godt være, at vi lige skulle gøre det, inden vi laver i blæn. Nå, de gav hinanden et kram. Nå, det skal de altså gøre igen. Men kan du lige... hvad nu det her? Nu snakker jeg bare. Ja, det er rigtigt. Men kan du lige gå herud og lave på potten? Perfekt. Og så ser vi lige den her, den burde gerne komme op i højde nu, eller hvad siger man? Hun burde gerne stige niveau, tænker jeg. Hvor meget er den på? Der, yes. Wow, den skulle kun være level 3. Jeg troede faktisk, den også skulle være level 5, men Ellie har mestret potten. Hun vil nu altid prøve at bruge pottestolen i stedet for at blive en. Perfekt, og det vil jo så sige, at hun jo egentlig har fået den her. Lærte af mestret toilettet. Dejligt, og så kan hun simpelthen sidde her og prutte lidt, og det er bare så dejligt.
Og så tror jeg, vi snakker om yndlingsmad og snakker om festen. Om dinosaurer. Hov, nu har vi simpelthen en fyldt kø. Sådan der. Perfekt. Og så du kan lige tømme den her rengør. Sådan der. Og så får vi snakket videre her. Fortæl en fjollet historie. Vi er jo vildt gode til at snakke. Men jeg gad bare godt det der med, at man ligesom blev venner, som vi kunne få. Den som, altså den her. Men der står også få en ny ven, men hvis man kigger på, hvad den faktisk bare hedder, så hedder første barndomsven. Og det er jo Ellie, der er vores første barndomsven. Slå! Nej, det må man ikke. Det må man simpelthen ikke. Interesser, lad os prøve at se her, om der er noget. Historier, ja, lad os fortælle hende en historie. Lad os sige noget vrøvl, det er altså også lidt sjovt, at man kan det. Vi kan også være lede. Forsvind. Råbad og slå. Ej, alt det vil vi simpelthen ikke. Lad os aktiviteter kigge på. Kan vi lege med dem her sammen? Byg et tårn. Åh nej. Erstat. Sådan der. Vi gider altså ikke til at skulle prøve alt muligt, og så klarer vi det måske ikke. Nu snakker vi om et pissoir. Hvorfor? Hvad snakker vi nu om? Vi snakker bare. Jeg spoler lige lidt her ind til. Sådan der. Indtil hun sætter sig her. Kan hun så ikke spørge, om hun vil være med? Det kunne altså... Kom og vær med. Det kan hun måske slet ikke. Venlig. Nej, det tror jeg faktisk ikke, man kan. Jamen, hvis ikke det tæller for, at vi venner... Hvor gode venner er vi egentlig, hvis vi kigger her? Hvor ser jeg det? Hvad nu, hvis jeg... Kan man ikke godt se sådan... jeg tror, man skal holde her. Okay, øjeblik. Vi er en god ven. Du burde til at komme afsted. Tak, fordi du vil hænge ud. Okay, jamen så... Hun får lige lov at lege færdig med det her, så ser vi lige, hun har det mega godt, skide godt, sådan der, okay, hun får lov at lege færdig med den her, og så tror jeg, vi tager hen i det der hus, hvor der sker en hel masse ting, vi har været derhen en enkelt gang, og hvis ikke I lige kan huske, hvad det er for et hus, så bare vent, vi kommer derhen lige om et øjeblik. Så ser det ud, som om hun ikke gider mere, og hvad nu det her, hun er trist, træt af klodser, nå, jamen det er også okay, ja, hen og give den der et kram, det er simpelthen bare så sødt. Men så tror jeg, at vi skal sige her, hvad klokken, den er midt om dagen, så det er super godt. Kan vi skifte tøj på der tumlingeomsorg, tror jeg. Skift tøj til, vi har flere hverdagssæt. Hvad for net skal det være i dag? Jeg tror, vi tager den der. Så vi skifter lige tøj på hende, og så tager vi simpelthen afsted. Jeg tror faktisk ikke længere, at de kan sidde. Ringer for at snakke. Jamen, vi kan godt lige snakke. Det er fint. Jeg tror ikke længere, hun kan sidde i den der... Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder på dansk, men den er carrier. Nå, se lige hendes fine søde tøj. Men den tror jeg ikke, hun kan sidde i, så jeg tror simpelthen bare, at vi hopper derhen på den her magiske måde her. Så er det bare lige, var det herhenne? Jeg tror, det var herhenne, fordi ellers så er det herhenne. Og det er et bibliotek, og det var altså ikke der, vi var. Jeg er rimelig sikker på, at det var her. Så det prøver vi. Lad os tage afsted herhen, og Ellie skal selvfølgelig med. Så er vi her, og ja, det er nemlig lige præcis her, vi var før, hvor der sker alt muligt herhen. Så jeg også lige på kortet, at herover der er der sådan noget vandlandshygge herover. Det skal vi selvfølgelig også hen og prøve på et tidspunkt. Men jeg synes, vi skal starte med at tage herind. Så hvis vi nu... Det er noget med, vi kan lave noget på det her, og det er rimelig hyggeligt. Skal vi skifte spil? Hvad skal vi spille? Jeg tror, vi skal lave et puslespil. Det har vi lyst til. Så går du ind og laver et puslespil, og hvad skal du lave? Lad os prøve at se her. Vi går herover, og så ser vi, er der nogle ting, du kan lave herinde, som er hyggelige? Leg med legetøj, og så leger vi med den der monster, og vi kan også give den der et knus. Vi kan sidde på den, vi kan tage en lur på den simpelthen. Nå, men grunden til, at vi egentlig er her, det er, at jeg håber, der kommer flere tumlinger. Så vi forhåbentlig kan få os en ven. Men indtil videre ser det ud som om, at der er voksne, og der er børn, og der er spøgelser. Hvad er sandsynligheden for, at der kommer et spøgelse over, der kommer en tumling? Altså, nej, prøv lige at se, hvor søde vi er, når vi bare går her. Ta-da-da, da-da-da-da-da. Nej, hvor er vi søde. Ui, der var vi lige ved at miste balancen. Men jeg ved, kan man blive venner med dem her? Altså, med de her børn? Julemanden kommer også. Okay, så der er spøgelser, og der er julemænd, og... Men ikke nogen tumlinger. Hvad er det for noget? Ej, men det er jo simpelthen for mærkeligt. I må altså ikke gå. Jeg vil gerne lege med jer. Jeg kan ikke kalde hen flere valg, venlige. Vis legetøj. Ja, Nanny, prøv at se det her legetøj. Det vil du rigtig... Og der er simpelthen også kendte mennesker. Hov, det var P, jeg ville trykke på, ikke O. Jamen, der er jo alt andet end tumlinger her. Det er jo helt vildt. Nå, vi kan nok ikke vise hende legetøj. Jeg tror, hun går... Så må vi jo se, om vi kan blive venner med nogle andre, der er her et eller andet sted. Vi er så også ved at være sultne, kan jeg se. Så kan vi ikke,
Kan vi ikke bede om noget mad? Det tror jeg, vi gør. Er vi ikke engang noget herinde endnu? Sådan der. Så tager vi lige noget legetøj og sætter os ned. Nej, prøv at se. Og sommerfugle og kattemisser og æbler. Flere æbler. Sommerfugle. Alt muligt. Ej, det er bare hyggeligt. Okay, lad os lige... lad os bede hende om noget mad. Vi vil gerne have noget mad. Bed om mad. Og så må vi lege bagefter. Er der kommet nogen børn, der måske vil lege med os? Der sker alt muligt herinde. Men ingen tumlinger. Hvad med børn? Hvad med deciderede børn? Nej. Børnene er også gode. Jamen, altså, nej, hey, der er et barn her. Okay, ved du hvad? Sofia, du må altså lige lave en respektfuld introduktion. Hov, jeg har hørt rygter om, at du har en hemmelig beundrer på Romantikfestivalen. Nej, det behøver jeg sådan set ikke. Okay. Jamen, besvimet. Hyggeligt. Gå lige ud og snak med ham her, så han ikke går. Har vi givet hende mad egentlig? Det ved jeg ikke, men lad os lige prøve at se her. Gå herhen sammen. Og nu går hun simpelthen ud og bærer mad, tror jeg. Så går du hele vejen. Ej, du bliver her. Det er godt. Super. Be hende lige om noget mad. Du skal ikke løfte mig. Don't you dare løfte mig. Det må du ikke. Syng en sang. Jeg vil gerne have mad. Jeg er sulten. Det er jeg altså. Hvor er min ven? Som ikke er min ven. Han er der. Okay, han kommer nu. Han var bare lidt langsom. Så måske vi kunne bede om noget mad nu. Må jeg godt få noget mad? Er det det, jeg spørger om nu? Snak. Nej, ved du, giv hende nu noget mad. Altså. Der var sjove lyde. Hørte I det? Er det herinde? Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg hørte sådan en mærkelig lyd. Men altså, så gør vi sådan her. Sæt Ellie her. Og giv mad til Ellie bagefter. Perfekt. Sådan der. Så kan du komme op og sidde der. Og så giver vi hende noget mad. Giv mad. Giv hende noget mad. Jamen altså, jeg ved ikke. Giv mad. Hvad skal hun have? Hun skal have... Lad os se her. Hun skal have sandwich med jordnøddesmør og syltetøj. Peanut butter, jelly. Ja, og så skal hun simpelthen på toilettet. Og ikke brusbad. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, det var toilettet. Der, bro. Fordi der vi brug for, så hun kan lige skynde sig på toilettet, mens vi spiser peanut butter, jelly. Og så kan vi måske bede om at blive taget ned bagefter. Hvor vores ven... Ej, det der spøgelse, altså. Det kommer bare alle mulige steder fra. Det var sikkert den, der sagde en eller anden lyd for os. Hvor barnet hen er den gået? Ellie er bare en hjælpeløs tumling. Ja, ja. Det er fint. Vi er overhovedet ikke hjælpeløse. Vi er mega gode på nær, at vi ikke kan komme ned fra stolen her. Og nu er vi trætte. Jamen, ved du hvad? Kan du ikke komme... hvad det her? Gå til dagpleje. Sådan. Ellie er blevet sendt i dagpleje. Perfekt. Fordi, så kan vi måske kalde på hende, eller hente hende, eller et eller andet. Hvis der kommer nogle børn, der vil lege med hende. Fordi lige nu er der bare ikke nogen. Hvad foregår der herovre? Jeg ved ikke helt, hvad han lavede. Der er alle mulige mennesker her, men ingen børn og ingen tumling. Jo, hey, det var ham, der sad lige her. Okay, ved hvad, vi kan invitere ham hjem til os, hvis det skulle være. Det skifter lidt mellem, nu er der nogen, der går, og nu kommer der nogle nye. Så ja, vi må se, hvem der dukker op. Jeg tænker, jeg er her lige lidt endnu, og så tager vi hjem. Og så hvis ikke der er andre børn, så ringer vi vel bare til ham her og spørger, om han ikke vil komme og lege med Ellie. Er der nogen ovenpå? Ikke nogen børn i hvert fald. Nå, så går vi ned under igen, og så ses vi bare på et eller andet tidspunkt. Okay, nu er det altså ved at være nat, og derfor så tænker jeg ikke, at der kommer flere børn, og der er slet heller ikke nogen tumlinger. Hvor kom ham der lige fra? Har du været at dykke? What? Ej, hvor sejt. Kan man det? Nå, nej, jeg kan bare bede om at gøre rent herude. Hvordan dykkede han? Det var lidt sejt. Hvad hvis jeg klikker herind? Nej, det er bare at gå herhen. Jeg ved ikke, hvordan han gjorde det, men det så rimelig sejt ud. Men jeg tænker, der kommer nok ikke nogen børn eller tumlinger her sent om natten, så jeg tror simpelthen bare, at vi tager hjem. Og så må vi invitere ham der på besøg i morgen og spørge, om han vil lege med Ellie. Wow! Altså, der er også flagermuse, eller det, ja, også flagermuse, men også vampyrer og alt muligt. Nu tager vi hjem. Der sker alt muligt andet her end børn og babyer. Så er vi hjemme, og Ellie er kommet hjem fra dagpleje. Nej, hvor hyggeligt. Jamen, nu skal hun jo faktisk bæres for at komme indenfor, så hvis vi nu siger, hvis nu vi lægger hende i seng, bærer vi hende så ikke hele vejen ind? Jeg ved ikke, om hun stadig er træt. Hun var jo træt, inden hun kom i dagpleje. Lad os prøve at se her. Kan jeg se noget nyt her? Næh, ingenting. Hov, jo, hun har simpelthen lært at gå på trapper, eller gå op ad trapper. Og hvad er det her så? Lær at danse. Ej, det må vi også hellere, men hun har faktisk ikke brug for at sove nu, så hvis vi siger, nej, vi vil ikke sove. Du behøver ikke lægge hende i seng. Så går vi simpelthen bare op og danser i stedet. Det kunne vi måske godt gøre, hvis vi nu vi går herhen. Og så siger vi tænd for
Børneradio. Sådan der, så kan hun danse til den. Og så ser vi lige, altså der står hun og lærer at gå op ad trapper, men det her, det er da rimelig meget det samme, som hun gjorde før, var det ikke? Altså hvor hun sådan kravler op ad trappen. Jeg havde også svært ved at se, hvordan hun ellers skulle gøre det, men jeg tænker, det er lidt det samme. Okay, sådan. Og så danser vi, fordi der stod, hun ikke havde lært at danse. Så jeg tænker bare, at hun får lov til lige at stå her og... Nå, ej, hvor var det cute. Og hun er god til det der danseri. Det er hun bare mega god til. Og moren står også ved siden af, woohoo, vi har en fest her. Nej, hvor er det hyggeligt. Jamen, jeg tænker, at vi spoler lige natten over, og så ringer vi til ham der og hører, om han vil komme og lege med Ellie. Og så forhåbentlig, så bliver de gode venner. Så er det simpelthen blevet morgen. Og prøv lige at høre den her. Ej, du skiftede den. Det var sådan en melodi, jeg kendte. Jeg ved ikke, hvorfra, men det var sådan... Eller sådan et eller andet i den stil. Og jeg var bare sådan, den kender jeg. Altså, jeg sad og hyggede mig og nynnede lidt mere sådan. Men nu er det altså morgen, og det vil sige, at vi skal prøve at invitere ham her til at hænge ud. Og måske er han i skole, men... Vi tager til at hænge ud her. Så må vi se, om han kommer, eller om han er i skole. Det er søndag. Han burde ikke være i skole. Han kommer lige om lidt. Perfekt. Super godt. Og hvor er han? Så er han der. Kommer han og ringer på, så det kunne godt være, han gjorde. Yes, yes. Sådan der. Og så siger vi, inviterer indenfor. Og så kan Ellie lige gå. Kan de kan ikke lege den her sammen, vel? Nej, hun kan spørge, hvad er det? Og hun kan heller ikke lave den her endnu. Det er først, når man også bliver barn, at man kan hjælpe med det. Men kom du bare indenfor. Sådan. Perfekt. Han skal lave lektier. Det er også fint. Snak med fremmed. Sådan der. Lad os få en ven. Lad os blive ven med ham, den fremmede her. Så. Ja. Okay. Nu er han vel ikke fremmed mere, så. Eller hvad? Man, vi kan slå ham. Det er det venlige. Vis legetøj. Har vi noget legetøj på os? Det har vi nok ikke. Men nu... Okay, jo, prøv at se, vi havde legetøj. Prøv at se, jeg har bare det her søde legetøj. Er det ikke flot? Så lad os sige, snak med fremmed. Og hvad kan vi ellers? Ja, vi kan vise legetøj, og så kan vi være led. Og det er sådan set det. Så jeg tænker, jeg får lige snakket lidt med ham. Så forhåbentlig, så bliver vi gode venner med ham. Okay, nu er vi efterhånden begyndt at blive rimelig gode venner med ham. Så vi kan alt muligt andet. Og snakke om superhelte og dinosaurer og... yndlingsprogrammer, vi kan også synge. Den dukkede sig lige op, men nu er den væk igen. Lad os prøve at se her. Ja, der vi kan synge for ham. Og der var noget, der hed spørg hvorfor. Kan vi også gøre det? Ej, den forsvandt nu. Jo, spørg hvorfor. Den tror jeg, har vi ikke haft den her? Det kan godt være, jeg ikke har det. Jeg synes bare, jeg havde set den før. Men vi spørger simpelthen, hvorfor? Hvorfor et eller andet? Jeg ved ikke, hvad vi spørger, hvorfor. Hun står bare her og holder øje. Men det er rimelig hyggeligt. Jeg ved bare ikke, er vi blevet venner nu? Hvad er vi her? Ven. Men har vi så fået milepælen om at være venner? Nej. Første barndomsven. Nu er det Ellie, jeg lærer at tale for, måske en ny ven. Skal det være en tumling? Hvem er du? Jeg ved ikke, hvem du er. Hvorfor ringer du på her? Det kan godt være, det skal være en ny tumlingeven. Åh, ja. Så ved jeg jo ikke, hvordan vi gør det. Jeg ved da ikke, hvem der er tumlinger i den her by. Nå, nu er jeg altså her i byen, så vil jeg lige se. Har de her en tumling? De har en baby, så på et eller andet tidspunkt har de vel en tumling. Men det kan jeg jo ikke rigtig bruge til noget lige nu. Hvad med her? Er det en tumling? Det kunne godt lide en tumling. Lad os lige besøge dem. Jeg ved godt, at vi har gæster. Skal vi tage ham med? Vi tager ham med, fordi... Nej, ved I hvad? Vi tager ham ikke med. Fordi nu er vi blevet venner med ham. Men det var ikke helt nok. Så nu vil jeg lige herhen og prøve at blive venner med deres tumling. Så er vi her. Og vi skal faktisk rimelig meget på toilettet, så det kan være, at vi kunne få lov at låne, hvis de har... Jeg håber, de har en potte. Det er faktisk et ret fint hus, det her. Nej, og de har heller ikke bygget det her endnu. Jeg glæder mig så meget til, at Ellie bliver barn, så vi kan begynde at bygge det her sammen med hende. Nej, hvor er det hyggeligt. Nå, jeg håber altså, de er hjemme. Bank på. Kom ind. Jo, tak. Jo, tak. Har I en potte? Jeg kunne godt tænke mig en potte til mit lille barn. Du sidder herhen og hygger dig. Men hvor har I en potte? Ej, altså, det var noget med, at I havde en tumling, så burde I også have en potte, ikke også? Eller hvad laver jeres tumling bare i blæn? Ej, de har et helt legerum heroppe. Ej, ved I hvad? Går du herover? Så må du lave i blæen, tænker jeg. For det ser ikke ud, som om der er en potte. Nu jeg trykker der, så der er en potte et eller andet sted. Så vent lige med at gå derop. Så brug potten. Hvor er den henne? Jeg vil gerne se, hvor den er. I køkkenet? Nej, okay. Ah, der var den. Perfekt. Godt, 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 godt. Okay, så går vi simpelthen op her i legerummet. Er der låst? Sådan har de bare låst hende inden her. Det tror jeg ikke. Men det er da rimelig hyggeligt herinde.
Ej, og så får vi måske en ny ven her. Okay, så vi har simpelthen været på potten nu. Perfekt. Og så kravler vi simpelthen ovenpå. Da, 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 da. Og så skal vi simpelthen ind og lege med hende. Hej med dig. Vil du være min ven? Snak med fremmed. Hvad var det her? Det var også bare snak. Det her, det vil også bare snak. Ja. Kom. Oh, nu kigger de sådan lidt akavet på hinanden. Sådan der. Så kan de simpelthen flere valg. Ej, vi kan kun slå. Jeg har så ikke lyst til at slå hende. Det har jeg virkelig ikke. Snak med hende. Jeg bliver ved med at snakke med hende, indtil vi bliver bare i hvert fald lidt bedre venner. Og okay, det var faktisk ikke særlig meget, jeg skulle gøre, før at nu kan jeg alt muligt andet. Lad os synge en sang, lad os snakke om yndlingsspil, yndlingsfarve, superhelte, dinosaurer, der var også prinsesser. Der, prinsesser, yndlingsdyr, nu er køen fyldt. Og hvad er det her? Fremmed far, alarm, ny person, hurtigt, jeg skal bruge et ben til at gemme mig bag. Er det så hende her, der er fremmed, eller er det hende her, der er fremmed? Fordi, altså, vi er ikke venner endnu, men jeg kan alt muligt. Vi er bekendte. Jamen, jeg bliver ved med at snakke og bare lave nye ting her. Yndlingsfarve, yndlingsprogram. Fortæl en banke på, vi hedder Kaosneen. Det kan jeg åbenbart. Jamen, jeg prøver at se, om vi godt kan blive gode venner med hende her. Wow, okay. Altså, der er ikke kommet noget op her, men den her lyser grøn nu, så lad os lige prøve at se, hvad det er. Ja, første barndomsven, og hun hedder Tala. Sådan det. Det er altså vores første barndomsven. Hvor er jeg glad for, at det endelig lykkedes. Jamen, så tror jeg, at fordi Ellie, hun er ved at være rimelig træt, og hun er også sulten, så jeg tror simpelthen, at det er på tide, at vi tager hjem. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne tænke jer at se min fremtidige video, og så skriv det gerne i en kommentar. Husk at smide videoen et like. Husk også, at gerne abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige ned i beskrivelsesboksen, og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.